Tirsdag den 20. april holdt NTC og OUH rejsegilde på patienthotellet på Odense Universitetshospital. Det skulle fejres, at udvidelsen af patienthotellet var cirka halvvejs. Udvidelsen er speciel, idet den finder sted i og oven på en fuldt fungerende bygning, og NTC har derfor gjort en stor indsats for at være hensynsfulde gæster. Da det er Carl Bro, der er totalrådgiver på byggesagen, er det dem, vi har det meste samarbejde med. Vi blev tidligt i fasen enige om, at vi kan ikke have succes uden de har succes, og de kan heller ikke have succes uden at vi har succes. Så vi løser udfordringerne i fællesskab. Det NTC får ud af at bygge her på hospitalet, det er, at vi får et kontaktnet. Vi begynder at lære de vigtige mennesker herude på hospitalet at kende. Og det tror jeg, det giver flere byggeopgaver til NTC senere. Vi er gode til hospitalsbyggeri, fordi vi er gode til at planlægge. Vi er gode til at styre byggerier. Det er det, der er nødvendigt, når der er så mange brugere og mange bygherrer på et projekt. På grund af efterårets regnvejr og vinterens sne og frost er der med bygherren aftalt en forlængelse af arbejdet på cirka 1,5 måned. Den endelige aflevering af projektet sker derfor i september 2009.